Hej og velkommen til denne introduktion af tegneprogrammet KineSketch. Som I kan se er KineSketch jo et gratis tegneprogram, som kan bruges til at tegne primært organiske strukturformer. Det kan også anvendes til at navngive de strukturformer, man har tegnet, og til at lave 3D-modeller og laboratorieopfølgninger. KineSketch findes på nettet, og man kan simpelthen finde den ved at google KineSketch, og så gå videre derfra og downloade, eller det kan også downloades via dette link. Når programmet er downloadet, og man åbner programmet, kommer der en skærm op, som meget gerne skulle se ud som denne. Og den bedste måde at lære programmet at kende, er jo ved at komme i gang. Så lad os kigge lidt på opbygningen. Øverst er der en række funktioner, som vi ser her, som vi vil komme ind på. Ude til venstre er der en række grundstoffer, som er de mest forekommende i organiske forbindelser. Er der behov for andre grundstoffer, kan man finde det periodiske system heroppe ved at klikke på den her. Det er ikonen. Til højre er der også en række funktioner, og her er det så strukturer, som er tegnet, færdige strukturer. Det kan være benzin, og det kunne også være syregrupper. Er der andre funktionelle grupper, man skal anvende, kan det findes her ved at klikke på det her ikon. Lige før vi går i gang, kan der være nogle ting, for normalt er programmet sat op til ikke at vise alle C-atomerne. Og hvis man gerne vil se alle til C-atomerne, når man tegner, skal man gå op i Tools og klikke på Structure Properties, og så får man denne her. Og her skal man være opmærksom på, om der under Show Carbon er klikket i til, at man får vist alle carbonatomerne. Ellers vil det bare være de terminale carbonatomer, som vises i ens tegning. Men her der klikker man så Show All Carbons af og siger Apply og sæt som default, hvis det er det, man ønsker. Det har jeg gjort, fordi jeg kan godt lide, at man kan se alle C-atomerne. Når vi så skal tegne, så er det egentlig bare at gå i gang. Lige nu står programmet i Structure her, og det står i Draw Normal, som I kan se, og der er klikket ind på C-atomen. Og det betyder, at vi vil tegne carbon. Og her, hvis jeg bare klikker, så får vi jo sådan set den mindste alkan, nemlig metan direkte. Der er så forskellige måder, hvorpå man kan tegne. Man kan simpelthen klikke den der, og så klikke et C-atom mere, og herefter forbinde C-atomerne. En anden måde er at tegne lidt mere kontinuert. Ved simpelthen bare at klikke ned og trække, og klikke ned og trække. Der vil man opnå det samme, som jeg gjorde før, ved at sætte og forbinde C-atomerne efterfølgende. Hvis vi godt vil have tegnet dobbeltbindinger, så er det vigtigt at gøre det, når vi er på det her niveau af vores tegning. Fordi programmer, som I kan se hele tiden, tager hensyn til, hvor mange bindinger der er til det enkelte C-atom. Og derfor så skal vi også gå i gang med at lave de dobbeltbindinger, vi eventuelt vil have. Og når jeg kører cursoren hen over bindingen, kan I se den ligesom highlightes. Og ved at klikke en ekstra gang her, så den er en dobbeltbinding, en trippelbinding, og klikker jeg en gang til, er jeg faktisk tilbage til min enkeltbinding. Men jeg vil gerne have en dobbeltbinding her, så der klikker jeg her en gang til. Nu vil jeg gerne have trukket bindingerne til hydrogenatomerne ud, og det gør jeg simpelthen ved at gå over her og klikke på hydrogen, og så igen trække ud fra mit C-atom. På den måde kan jeg få vist alle hydrogenatomerne enkeltvis i min figur.
Det næste jeg vil vise er, hvordan man kan tegne alkohol eller en syre. Men først der vil jeg egentlig vise et par andre funktioner til, hvordan man egentlig vælger strukturer. Nu har vi jo tegnet to strukturer her, dels propan og dels pentan. Og nu er jeg ikke interesseret i dem længere, så derfor går jeg over og vælger et selektionsværktøj herovre. Klikker på den. Og så kan jeg simpelthen vælge propan her ved at klikke i nærheden af figuren, og så simpelthen trykke delete. En anden mulighed, jeg har her, det er at vælge mit selektionsværktøj her, lidt mere større, og så har jeg den til at se på en firkant, og jeg kan så trække en firkant ud over det, jeg har tegnet, og så bliver det highlightet, og derefter så kan jeg trykke delete. Men jeg starter forfra, fordi jeg vil tegne dels propansyre og dels propanol. Igen, vores tegnefunktion står i kronologen. Vi starter med 3 C'er. Og herefter vil jeg jo gerne lave en alkoholgruppe, og det gør jeg simpelthen ved at gå over og vælge mit oxygen herovre. Og det kan jeg klikke, og så trække forbindelsen op, så vil programmet automatisk justere det til en alkoholgruppe. På samme måde kan jeg nu gå ned og tegne propansyre. Og her igen, som før, da jeg lavede dobbeltbindinger mellem carbonatomerne, så highlighter jeg bindingen mellem C og oxygen og klikker en gang til, og så får jeg dannet min dobbeltbinding. Så mangler jeg at få lavet en alkoholgruppe, og det kan jeg gøre på samme måde. Så snakkede jeg noget om, at programmet også kunne anvendes til at få navne på strukturerne. Og nu skal jeg jo igen over og vælge min struktur. Jeg går op og vælger mit selektionsværktøj. Klikker her. Og så er der simpelthen en funktion heroppe, som hedder direkte generate name for structure. Det er dels enten den, eller jeg kan gå over i tools, og så kan jeg gå herned på generate, og så kan jeg sige name for structure. Og så får jeg simpelthen direkte det engelske navn for strukturen. Det er så lidt svært at gå ind og rette her, og det kan jeg ikke gøre her. Men jeg kan jo godt, nu har jeg jo fået et hint til, hvad denne her forbindelse egentlig hedder også. Så jeg kunne gå over, og jeg vil godt have det skrevet på dansk, så dels så fjerner jeg så det her navn ved at bare trykke delete. Gå over og sætter min og klikker over i drawer. Og der kan I se, der er sådan en lille en her, som angiver noget bogstaver her. Den klikker jeg så, og så går jeg ned og tager det her ikon, og der kan I se den lille trekant, og så kan jeg gå over og skrive tekst. Så kan jeg simpelthen sætte en tekst ind, og så kan jeg skrive propansyre. Og så har jeg fået navnet på min hylde, og jeg går så tilbage i den struktur, jeg har haft før. Jeg kan klikke det, kan flytte det rundt, alt efter hvordan det så passer. En lille ting, jeg vil vise her til sidst, er, hvordan man også kan farve forskellige atomer i programmet. Jeg skal igen ind og vælge, så den står i vælg, og så går jeg ind, og det her C-atom, det er sådan set godt have farvet rødt. Og så kan jeg gå ned her på farven, og så egentlig forvalg, og så får jeg det rødt. Og så kunne jeg jo så sige, at det ville jeg egentlig gerne have, at hele syregruppen sådan set var. Så der går jeg ind og klikker igen, og klikker igen. Og jeg kan sådan set på den måde forvalg. Jeg kan også her vælge, at det er sådan hele gruppen,
der vælges, og det prøver jeg lige at vise heroppe. Og så bliver jeg nødt til at sige, det ser rigtig nok ud, da jeg klikker igen på rød, og den bliver således farvet rød. Min indstillede C-H3-gruppe. Det var den korte introduktion til nogle af de basale funktioner i KimSketch.